Hej, så jeg vil gerne vise jer den her faction server, som jeg har spillet på lidt. Så IP'en står også her, men jeg skriver den så også ned i beskrivelsen. Der er så nogle få regler her, og det er tilladt at filme herinde, hvis IP'en står i beskrivelsen, som jeg gør. Og så kan du komme ud af spawnen ved at trykke her, eller bare skrive warp free. Så der er warp rules så der er ender chests her. Så der er en shop deroppe og en shop der. Så der er sådan nogle her. Det er nogle shops, som du kan købe selv, og så kan du lave din egen shop. Så jeg ved ikke helt, hvad det her det er til, men det er en rimelig fedt spawn. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det her. Det har en meget fed detaljer. Så der er nogle få huse, eller sådan, ja, få huse rundt omkring her, som du kan købe også. Du kan vist også bare lave, shop. Så du kan også bare lave shops derinde. Der er der så nogle andre ting med. Her er der kun kister jo. Så jeg kan lige vise jer shopsene også. Det er bare shops her, som du selv kan købe jo. Har jeg sagt, men jeg ved stadig ikke, hvad fanden det der. Jeg skal lige få fat på ejernes vide, hvad det er. Det her, det er vist madshop og noget glasagtigt og sådan noget. Det er sådan farme materials meget. Kan jeg se, jeg ved stadig ikke, hvad fanden er en watch og leash. Vil jeg ikke være. Se, det er sådan noget glas der, og så kan du gå ud her, eller ind, hvis du også vil det. Der er 2 indgange ind i shoppen. Så er der så også en anden shop heroppe. Det er så mere den lidt mere sådan vigtige shop, vil jeg sige. Der er der lidt materials og sådan noget. Og jeg ved heller ikke, hvad det her nede er. Nå, det er en mob-arenaen, det her. Det vidste jeg faktisk ikke, men det er mob-arenaen, så er der nogle portaler der. Portalerne kommer vi til lige om lidt. Der er også 2 indgang herop til. Det her, det synes jeg er det mere vigtige ting. Det er sådan alt muligt jo. Der mangler så lige guld. Det skal jeg nok også lige få fat på ejeren om. Så er der en masse vigtige ting, synes jeg stadig. For jeg kan godt lide at bygge med sådan den der og noget træ og kort og lidt af det hele. Så er der de her portaler. Der er rank shoppen. Den kan jeg lige vise jer om lidt. Warp free kan jeg også vise jer. Og PvP-arenaen gider jeg ikke lige. Så er der noget der, og der er en parkour, jeg heller ikke gider vise. Og en rank info, jeg ikke gider vise. Men jeg viser jer lige rank shoppen. Jeg ved ikke hvorfor, jeg tror jeg bruger den her med. Det ved jeg gør. Okay, der er Fighter, Commander, Lord og Monster. Okay, jeg kan så ikke gå ind. Men de forskellige ranks koster 32 kroner, 45, 70 og 120. Og ja, så er der også Warp Free. Det går jeg så ikke der. Så venter vi lige til her. Det kan godt være, der lige kommer lidt lag. Det gør der ikke. Jeg kan se, at der også kommer nyt Warp Free. Men det var alt, hvad jeg vil vise jer. Hej hej.